Velkommen til Concrete 5. Dette er en introduktion til Concrete 5. Lad os først logge ind og gå i gang. På login-siden skal du skrive dit brugernavn og kodeord. Dernæst klikke på Sign In. Det første du vil se er en ny bjælke i toppen af siden. Her til venstre i bjælken har vi en redigeringsknap. Alle funktioner i venstre side handler om redigering af sider. Og her i højre side er der adgang til den mere tekniske del af Concrete 5, såsom kontrolpanel og hjælpesøgefunktion. Det er også her du kan logge ud af siden. Næsten alt indhold på siderne redigeres mens du browser. Og alle tekniske indstillinger for siden du står på har du adgang til i redigeringsknappens undermenu. For at rette indholdet klikker du bare på redigeringsknappen, og siden bliver sat i redigeringstilstand. Du vil nu se, at alt indhold bliver indrammet. Det betyder, at du nu kan rette indholdet af de enkelte blokke på siden. Og du kan også tilføje nyt indhold under det bestående indhold. Læg mærke til områder med site-wide. Indhold i disse områder vil fremkomme på alle sider. De andre områder er forbeholdt indhold for siden du står på. På den måde er det nemt at skelne imellem indhold for den enkelte side og indhold, der vil fremkomme på alle sider. Lad os nu prøve at indsætte noget nyt indhold. Vi starter med at klikke på feltet under det bestående indhold. Og her vælge tilføje blok. Du vil nu se en liste over alle blokke, der er installeret i Concrete 5. I denne demonstration vil vi indsætte noget tekst. Så vi vælger Content-blokken. Du vil nu se et redigeringsvindue, hvor du kan skrive din tekst. Når du har skrevet din tekst, har du mulighed for at formatere teksten ved hjælp af værktøjslinjen i toppen. Her er mange muligheder for at fremhæve enkelte ord, overskrifter eller hele afsnit. Når du er færdig, klikker du på tilføje-knappen, og teksten er tilføjet til siden. Det er dog stadig kun dig, der kan se ændringerne. Gå op i redigeringsknappen og klik på offentliggør siden. Det er muligt selv at se siden først. Men du skal da huske at offentliggøre siden senere. Siden er nu offentliggjort, og du kan gå videre med din redigering. Som tidligere forklaret, har vi flere muligheder i kontrolpanelet. Det er også her vi kan administrere vores filer til hjemmesiden. For mere overblik kan du åbne hele kontrolpanelet. Her er hjemmesidens mere tekniske funktioner inddelt i grupper. Hvis du for eksempel vælger Sitemap, kan du se et overblik af din hjemmesides sidestruktur. Du kan også vælge system og indstillinger for at rette hjemmesidens tekniske konfiguration. Du kan her, for eksempel, vælge hjemmesidens sprog. Du vil nu se, at hele Concrete 5 nu er på dansk. Lad os browse lidt rundt og indsætte lidt mere indhold. Lad os prøve at indsætte et billede. Klik på redigering. Klik på området, hvor du vil have dit billede, og klik på tilføje blok i menuen og vælg billedblokken. Klik på vælg billede, og vælg dit billede i filhåndteringen. Skriv eventuelt alternativ tekst for billedet. Du kan også gøre billedet til et link ved at vælge linktype i menuen. Du kan også ændre på billedets dimensioner. Når blokken er indsat, har du mulighed for at ændre lidt på udseende og placering. Klik på billedet, vælg design i menuen. Lad os centrere billedet. Billedet er nu centreret, og vi kan gemme siden. Som du ser er det nemt med Concrete 5.
Concrete 5 er bygget for brugeren, men er absolut meget fleksibel for udvikleren og designer af Concrete 5 hjemmesider. Vi vil gerne, her på Concrete 5 Danmark, ønske dig held og lykke med din Concrete 5 hjemmeside. Tak fordi du kiggede med.